Jamen, goddag og velkommen, også fra mig. Nu skal vi jo i gang med det hårde arbejde her. Jeg vil lige sige, at I får materiale sendt ud på mail bagefter, så kan I jo gøre med det, hvad I synes. Vi vil i hvert fald bare gerne sikre os, at I har det, og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi har jeres mailadresse. Ja, hvis I vil have det altså. Så vil jeg gå i gang med det her materiale, jeg har lavet. Og jeg har tænkt på, jeg vil lige sige, at jeg kommer nok til at hoste undervejs. Jeg beklager meget, men vi er frygtelig ramt af hosteri. Vi er på stedet. Jeg kan ikke tåle at tale om det, men jeg skal prøve at begrænse det. Men jeg kaster mig i gang med det her. Jeg vil sige noget om lidt om organiseringen af beskæftigelsesindsatsen. Det lyder da nok knastørt. Men det vil jeg jo, fordi der er kommet en ny lovgivning på området. Og reglerne, der handler om rehabiliteringsteam og dets indsats og opgaver, ser lidt anderledes ud, så derfor vil jeg gerne give dem nogle kommentarer med på vej undervejs. Og så vil jeg sige lidt mere om tværfagligheden og vinklingen i det. Og så vil jeg slutte af med at samle op på, hvad der sådan er kommet. Efterfølgende også sådan så hvad vi har af egentlig viden omkring, hvad tænker Ankestyrelsen, var jeg lige ved at sige, hvis man kan sige det på den måde, omkring arbejdsevneindsatsen, altså især de tungeste indsatser, jeg tænker på her, det evige problem med afgrænsning mellem flexjob, ressourceforløb og førtidspension. Og så tror jeg faktisk også, at jeg skal gå over til at svare på spørgsmål. Så jeg vil kaste mig over det, og her på planche 2 har vi, noget med nogle nye regler. Og dels er der kommet en organiseringslov, en lov om organisering og understøttelse af, af beskæftigelsesindsatsen. Og det jeg mener med det er, at vi har jo som hovedloven på området den berømte, nogen kunne kalde den berygtede, berømte beskæftigelseslov, der handler om alt vedrørende beskæftigelsesindsatsen. Og så har vi jo liggende, om man så må sige, bagved det, den er lidt skæv i min version, har vi jo haft beskæftigelsesansvarsloven. Og det er den, man har lavet om i forbindelse med, at man har lavet beskæftigelsesreform, som man kalder det, og den første del af den er trådt i kraft, næste del kommer i forbindelse med, at kommer til juli i år. ORG står der, ORGL, det er min forkortelse for organiseringsloven. I sin hele magt og vælde hedder den, som I kan se på planche 2, lov om organisering og understøttelse af beskæftigelsesindsatsen. Og når jeg trækker den frem i denne her sammenhæng, så er det jo simpelthen fordi reglerne om rehabiliteringsteams og planer, alt vedrørende det, også helbredsoplysning i de sager, der skal behandles for rehabiliteringsteamet, er skrevet over i organiseringsloven, og de ser meget anderledes ud. Jeg kommer til dem lige om et øjeblik. Derudover, så skal I være opmærksom på, at der er kommet ny bekendtgørelse om rehabiliteringsplaner og rehabiliteringsteamets arbejde. Det vil jeg komme en lille smule ind på. Undskyld. Det er noget. Vil jeg komme ind på. Stort set lignende bekendtgørelsen sig selv. Der er dog nogle nuanceforskelle i den, som jeg meget gerne vil gennemgå. Og derudover så vil jeg gerne gøre opmærksom på, at der er kommet en ny bekendtgørelse. Det er jo helt horrible med høje numre. 1555, der handler om helbredsoplysning og det kommunalregionale samarbejde i sager, der skal behandles i rehabiliteringsteamene. Og det skal vi også lige have et kig på. Ja, så må vi videre her. Jeg har her på min lille tegning her over på whiteboardet, tegnet organiseringsloven. I den gamle lov var det paragraf 25a, og den var meget lang. Der handlede om rehabiliteringsteamet og rehabiliteringsteamets arbejde, og 25c, der handlede om helbredsoplysning i sagerne. Nu har man lavet regelsættene om, sådan så de fylder fra paragraf 9, som jeg har her,
og paragraf 10 og paragraf 11, og så den er lang som et ondt år, og sidst her nederst på planche 7 står der noget om, at paragraf 12 er bemyndigelsesbestemmelser. Så kan man jo ærligt talt godt blive fuld af bange anelser, fordi man tænker, hold nu op, hvordan i himlens navn kan de få 25 af til at filme så meget. Det kan de, fordi de har skrevet dem om fra en ende. Det jeg bare gerne vil ind på, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt, er, at selvom bestemmelserne ser helt anderledes ud, så er opgaverne de samme. De er selvfølgelig blevet, rehabiliteringsteamets opgaver er blevet ajourført med kategori 3-sagerne, altså sygedagpenge modtagere, der er visiteret til visitationskategori 3, fordi de har andre tværfaglige udfordringer i forhold til at komme i beskæftigelse end helbredet. Så det har man selvfølgelig fået skrevet ind i regelsættet, men derudover ligner det sig selv, og det er da en befrielse. Tænk hvis I nu havde lavet reglerne helt op. Og det fremgår meget tydeligt af beskæftigelsesreformen på det her punkt, at der ikke er tilsigtet indholdsmæssige ændringer. Og det, hurra for det. Det betyder også, og det er i hvert fald en pointe, som jeg vil trække frem, selvom der ikke er nogen ændringer. Det hedder jo så nu organiseringslovens paragraf 10. Det er det, der handler om den bestemmelse, der handler om repræsentationen i rehabiliteringsteamet, når det behandler sager. Vi kan se det her. Det er organiseringslovens paragraf 10, som sagt. Paragraf 10. Og det er stykke 1, vi er inde i her, som handler om den tværfaglige sammensætning. Og vi kan se, der er beskæftigelsesområdet, sundhedsområdet, socialområdet, sundhedskoordinatoren, og i undervisningssager vedrørende folk under 30 år og i øvrigt efter behov undervisningsområdet. Jeg har haft en større undersøgelse i gang om det her område, fordi jeg ved, at det kniber med ressourcerne ude i virkeligheden, hvad jeg lige vil sige, til at nå det her. Og det er meget ressourcekrævende, og det er rigtig, rigtig, rigtig mange sager efterhånden, der skal for rehabiliteringsteam. Man må sådan set kalde det, hvad man vil, hvad jeg lige vil sige, bare man er helt 100% sikker på, at alle de fagligheder, der er beskrevet her, de skal altså være til stede, plus andre, kan man sige, hvis det er sådan, at der er behov for inddragelse af andre. Og jeg bliver nødt til at sige, at man kan ikke dispensere. Der er simpelthen ikke dispensationsregler. Faktisk så tror jeg, at vi vil se nogle ankestyrelsesafgørelser, når der er gået lidt længere tid. Fordi det er en regel, det er rigtig svært i nogle situationer at efterleve, uden at få en kæmpe lang ekspeditionstid. Og det er der altså heller ingen, der har glæde af. Men jeg bliver nødt til, som tingene ser ud nu, i hvert fald at understrege, at reglerne om repræsentation er ens i alle sagstyper, der skal behandles i rehabiliteringsteamet. Og det var sådan set, hvad jeg ville sige om den der organiseringslov, bortset fra, at jeg lige får lyst til alligevel at bevæge mig ind om organiseringslovens paragraf 15. Og det er ikke fordi, der er noget nyt i det, men bare fordi nogle steder har det her givet anledning til fortolkningstvivl. Det, der står heroppe, det drejer sig om kommunens oplysning af sagerne, der skal behandles i rehabiliteringsteamet. Og læg mærke til, at sagsbehandlingen i sager, der skal behandles i rehabiliteringsteamet, og så står der herhenne, og der står og i sager om jobafklaringsforløb og ressourceforløb, osv., så kommer det ellers derud af flexjob og tilskud til selvstændige erhvervsdrivende. Det var det, vi før kaldte flexjob til selvstændige. Der kan man, det vil sige, det er både de sager, der skal behandles i rehabiliteringsteamet, og i de løbende sager, der kommer efter behandling i rehabiliteringsteamet, i de sagstyper, der er nævnt i paragraf 15 stykke 1, der kan man kun få sundhedsfaglig rådgivning fra klinisk funktion og fra egen praktiserende læge, og man kan kun indhente helbredsattester fra egen praktiserende læge og gennem klinisk funktion. Og der er ikke noget at gøre ved det. Og man kan sørge lige så godt rette ind efter det. Ja, jeg kommer lidt til at sukke, det må jeg undskylde. Det er fordi, det er altså ikke helt problematisk, og det er ganske tungt. Men jeg er nødt til at understrege det her, det er altså en del af
af pensionsreformen. Så vil jeg sige lidt mere om helbredsoplysning i sagerne, fordi der er nemlig sket en ændring, som jeg gerne vil pointere. Det hedder jo LA 265, bortset fra de sager, vi kommer til om lidt, og det er der ikke noget nyt i, hvor man i særlige tilfælde kan undlade at indhente LA 265. Og det jeg ellers vil gerne vil ind og pointere, det er denne her. Det er i den er lidt levende, den streg. Der står 11A, det er den, der hedder LA 285. Og det jeg gerne vil pointere er, at man forudsætter, LA 285 indhentes for alle sager, som ikke er glatsager, tidligt i sagsforløbet, inden første sygedagpengeopfølging efter 8 uger på sygedagpenge. Og den der 11A, som i virkeligheden hedder nu LA 285, den går man ud på fra som udgangspunkt er nok som helbredsmæssig dokumentation i alle de sygedagpengesager, der skal behandles i rehabiliteringsteamet. Med mindre der er, som der står her nederst, med mindre at der er tale om væsentlige forandringer, siden det tidspunkt LA 285 er indhentet selvfølgelig, eller hvis der er tale om, at man allerede ved udfærdigelsen af LA 285 kan konstatere, at der er tale om et, som det står her, uklart sygdomsbillede og efterfølgende dokumentation derfor er nødvendig. Det skal man nok lige være opmærksom på i rehabiliteringsteamet. Og der hænger altså ganske meget på den der LA 285. Det er ret spændende, hvordan det udvikler sig, synes jeg, i virkeligheden. De særlige tilfælde, jeg nævnte før, hvor man ikke behøver at helbredsoplyse med LA 265, man må gerne, men der er ikke noget krav om det, er fortsat, som det er nævnt i paragraf 12, i de sager, hvor det er helt åbenlyst af borgeren, helt åbenbart af det udtryk, man bruger her, at borgerens arbejdsevne ikke kan forbedres. Så skal rehabiliteringsplanen udfærdiges i relevant og muligt omfang, og så kan sagen behandles i rehabiliteringsteamet uden den LA 265, medmindre man synes, den er nødvendig. Og så er det de sager, som er gammelkendte, havde jeg nær sagt 17 stykke 2. Det er dem, der er på det foreliggende grundlag, så der er ikke nogen ændringer i det, så der er ikke grund til at bruge mere krudt på det, kan man sige. Så vil jeg lige sige en lille smule, bare for at repetere for kurset, omkring det her med den tværfaglige indsats, hvor udgangspunktet langt hen ad vejen for gennemgangen på kurset, og et rigtig godt redskab er min yndlingsvejledning for tiden. Tænk at have sådan en, men det har jeg. Og det er denne her vejledning 9439, det er et højt nummer, fra 2011, den er stadig gældende, jeg har tjekket det, om kommunal rehabilitering. Og det er jo altså udgangspunktet, at når man taler om rehabiliteringsindsats, og hvad det er for en i vejledningsforstand, det kommer jeg lige til om et øjeblik, så går man ud fra, at det er en som hovedregel kommunal opgave. Der er selvfølgelig også regionale indsatser indover, og det gælder jo især på helbredsområdet. Men store dele af helbredsindsatsen ligger efterhånden, sundhedsindsatsen, hvad man vil kalde det, ligger efterhånden også ude i kommunerne. Og derfor det her meget massive syn, kan man sige på, at rehabilitering primært er et kommunalt anliggende. Rehabilitering i vejledningens forstand drejer sig om, at man, om jeg så må sige, bearbejder den nedsatte funktionsevne, herunder den nedsatte arbejdsevne. Så man har sådan set tænkt hele vejen rundt. Man skal, om jeg så må sige, bearbejde den her nedsatte funktions-arbejdsevne sådan, at borgeren vil kunne opnå samme grad af funktionsevne som tidligere, eller den bedst mulige funktionsevne i bred forstand, det vil sige fysisk, psykisk, kognitivt og socialt, og hele formålet er, at vedkommende vil kunne leve et meningsfuldt og selvstændigt liv. Nogle af jer arbejder jo meget på socialområdet, så for jer er det jo ikke så
specielt, kan man sige. Men at man skal tage højde for de her ting, også i beskæftigelsesindsatsen, det lyder rigtig klogt og en god mening, eller en god idé, men jeg synes nok, at der er i hvert fald noget at arbejde med. Lad mig sige det på den måde. Undskyld. Rehabiliteringsplanens forberedende del har vi snakket en lille smule om. Der er jo et væld af planer. Genoptræningsplaner efter sundhedsloven, handleplaner efter serviceloven og jobplaner efter beskæftigelsesloven. Vær opmærksom på, at de glider ud per 1.7. til fordel for det, der kommer til at hedde min plan. Der skal stadig laves rehabiliteringsplaner, men min plan bliver langt bredere, og man arbejder på at skabe noget integration imellem min plan og rehabiliteringsplanerne. Rehabiliteringsplanerne skal stadig laves. Men ellers så skal alle 14 målgrupper efter beskæftigelsesloven fra 1.7. have min plan. Og som så indsatsdelen også, rehabiliteringsplanens indsatsdel hernede, er der jo også. Og har jeg glemt noget? Ja, det ved jeg har, men det vil jeg lade vide her, fordi jeg synes, det fører for vidt. Så er det jo ellers bare om at få fat i oplysningerne, og i videst mulige omfang i hvert fald at få integreret, så meget som overhovedet muligt i henholdsvis rehabiliteringsplanens forberedende del og i indsatsdelen. Så vil jeg sådan set gå over til, og det tror jeg passer meget godt med tiden, at sige noget omkring det her med arbejdsevneindsatserne. Flere af jer har set mig lave den før. Vi har sådan en streg her, det er altid spændende, hvor lige jeg kan lave det. Det går fremad. Her er der lidt anderledes forhold end dem jeg plejer. Her på den anden side af det her ligger den almindelige indsats, den sædvanlige indsats, eller hvad man nu skal kalde den. Herude af linjen ligger så revalidering, og der ligger flexjob, og lige her, inden man drejer helt ud over afgrunden, ligger så førtidspension. Og I skal slet ikke tage af de interne afstande, det har noget med bredden at gøre. Og oven over det hele svæver så ressourceforløbene, som jo kan dumpe ned. Altså i nogle situationer kan man sige, det kan jo være i stedet for en almindelig beskæftigelsesindsats, og ellers så kan det komme ned sådan overalt her på det tidspunkt, hvor man mener, at det kunne være den rigtige indsats. Det er det, jeg vil sige en lille smule om nu. Og først så vil jeg understrege den meget vigtige udtalelse, det meget vigtige svar, der ligger på Ankestyrelsens hjemmeside om revalidering. De fleste af jer er nok bekendt med den afgørelse, som hedder afgørelse 6 i 14. Det er den afgørelse, som drejer sig om, at hvis jeg nu ønsker mig et flexjob, det kan man vel godt få lyst til, han er snart en gang imellem, et flexjob, og jeg går hen på jobcentret og siger, det er sådan en ting her, jeg gerne vil have. Kan I så lige se at behandle min flexjobansøgning? Måske sagt på en lidt høfligere måde. Så er det jo, man siger, jamen det kan jeg ikke. Og det er på en måde lidt sprogligt lidt vrøvl, mener jeg. For selvfølgelig kan jeg gå hen og sige til dem, det er hvad venner, jeg tror jeg skal have et flexjob, kig på det. Det man mener med, at man ikke kan søge er, man kan ikke binde jobcenterets fokus. Jobcentret vil have sit fokus på, har du overhovedet brug for en indsats, kammerat, for at komme blive ved med at være selvforsørgende, eller komme i beskæftigelse. Og hvis det er tilfældet, altså så vil jeg sige, så vil man vel, gør man vel afslag på en ansøgning, og så sige, nej, du har ikke brug for noget som helst, du kan sådan set godt, du skal have vejledes lidt, og så skal du måske have noget almindelig beskæftigelsesindsats på. Det vil du så kunne klages over. Og ellers så er det, man må sige, jamen vi kan godt sige i det her tilfælde, du har brug for en særlig indsats, men så er jobcentret bundet af mindste indgrebsprincippet.
Og derfor vil, selvom mine ansøgningsønsker ligger herhenne, så vil man behandle den ansøgning, og man så må sige, ud fra indgrebstanken. Og så vil man jo starte med hjælpemidler og kompenserende ordninger, og hvad ved jeg. Og skal der gøre noget, og det ikke er nok, ja, så vil man jo starte med at gå den her tur, startende med revalidering. Og hvis det ikke er nok, og så videre, så vil man jo bevæge sig den her vej, eller op til, ressourcer, hvis man mener, at det er det, der er nødvendigt. Så der gælder det samme om, at man ikke bare kan søge om revalidering, ligesom man ikke bare kan søge om fleksjob, og man ikke bare kan søge om ressourceforløb. Når man bare kan søge om førtidspension, så er det jo fordi, at det faktisk står i loven, nemlig pensionslovens, det var da et fantastisk paragraftegn, 17 stykke 2. Det er grunden til, at man kan det. Nå, så går vi videre og kigger. Hvad har vi så ellers? Jo, jeg vil godt bruge lidt tid på, og det har vi tid til, så vidt jeg kan se, til at kigge lidt på Ankestyrelsens praksis. Nogle af afgørelserne, noget har vi kigget på kurset også, men jeg er altså helt optaget af de her problemstillinger. Og der er kommet i hvert fald en ny interessant sag siden. Så jeg vil godt starte med at kigge på afgørelse 25 i 14. Det er den, der handler om skal vi ikke bare kalde dem det? Jeg synes, det er et meget godt udtryk. Mikrofleksjob. Og jeg skal da lige love for, at det bliver mikro, når man går ind og kigger på Ankestyrelsens afgørelse 25 i 14. Når man laver afgørelser på mikro, små, få timer, lille arbejdsevne, så skal der være så skal der være basis for udvikling. Man skal have tro på, at der kan ske en udvikling af arbejdsevnen, sådan så at man kan komme ud og bestride et fleksjob. Der må også gerne være tale om udviklingsmuligheder, eller man har sagt behov for en indsats. Det gør ikke noget. Og man skal vide, som der står heroppe, at fleksjob kan først tilbydes, når alle relevante tilbud og andre foranstaltninger har været afprøvet. Og tilstanden skal jo være varig. Det er der ikke noget nyt i. Men lad os kigge lidt mere på, hvad denne her afgørelse gemmer. I det første tilfælde, der havde den gode borger jo 2 timers arbejdsevne om ugen. 2 effektive arbejdstimer, må man tro. Det er godt nok ikke meget. Og der lægger man vægt på, at vedkommende, ud fra de oplysninger, der ligger i sagen, ikke havde problemer med at udføre arbejdsopgaverne rent praktisk, havde stor vilje, var motiveret og var i stand til at forstå praktiske instruktioner, og nok så vigtigt også formåede at være mødestabil. Så har der altså været noget rod, kan vi se af denne her sag længere nede i teksten på planche 17, omkring at man havde fået startet på det forkerte ben i den der praktik. Men da man fik det rettet ud, så gik det bedre, og man vurderer så, at der er udviklingsmuligheder, men der er behov for stor støtte. Stor støtte, mentorstøtte, og der skal være struktureret arbejde, meget fast, meget begrænset arbejdstid, og så regner man altså også med, at der stadig, og desuden var der en vis mulighed for behandling. Så det er jo et mikrofleksjob. I den anden sag er altså 40 minutters effektiv arbejdstid om ugen. Om ugen, at det må vi vel sige er et beskedent fod. Og derfor er det selvfølgelig rigtig, rigtig vigtigt at sige, hvad er det, der ligger i den her sag. Man lagde vægt på, at vedkommende havde en arbejdsevne og kunne udføre visse arbejdsopgaver, mulighed for, at der var yderligere behandlingsmulighed med medicin og rygtræning, som kunne gøre rygproblemerne mindre. Læg mærke til, altså de er ikke i tvivl om, at vi er herhenne i fleksjobfeltet. Altså selvom der er udviklingsmuligheder og behandlingsmuligheder, så siger man, at vedkommende er fleksjobberettet. Spørgsmålet er jo, om vedkommende egentlig hører til helt hernede hjemme
om førtidspension. Så der er behandlingsmuligheder, og der mener man faktisk, at når der sker yderligere træning, yderligere rygtræning og med yderligere medicinering, så vil de her 40 minutter heroppe rent faktisk kunne udvikles. Så det hedder flexjob. Okay. Så kunne man godt måske falde i den grøfte, man tænker, hej, hvem skal så have ressourceforløb? Og kors i hylden, hvor må det være en konkret afgrænsning. Når man her skriver de, at på planche 19, at målgruppen for ressourceforløb er især personer, hvor det er overvejende sandsynligt, at hvis ikke de får en tværfaglig særlig herlig indsats, så vil de ende med at få tilkendt førtidspension. Men det kan også være noget andet. Og de gennemgår jo her, skal vi se om ikke det er her, ellers så vil jeg sige det, at der er jo nogle ekstra betingelser. Det vil sige, at den tværfaglige, den rene beskæftigelsesindsats er ikke nok. Det skal være sådan, at vedkommende enten har været meget længe, altså været længe på offentlig forsørgelse, eller at man forgæves har forsøgt revalidering, eller at man kan se, at vedkommende faktisk er så ringe fungerende, for nu at sige det sådan, at det vil vare en rumtid, inden man bare kan fastsætte et beskæftigelsesmål. Og en af de betingelser skal være opfyldt. Sammen med, at beskæftigelsesindsatsen ikke må være nok. I den konkrete sag, skal jeg lige se, om jeg er ved at råde mig ud i noget. Ja, det var jeg, så styrter jeg tilbage igen. Så må man sige, at der var altså ganske lille arbejdsevne, men man altså alligevel har vurderet på baggrund af rygtræning og alt det her, at der var mulighed for at forbedre arbejdsevnen. Det jeg godt lige vil slutte af med, altså i den her sag, så skal I lige kigge på 2 andre ganske kort, så min tid er også gået. Det er, at de skriver hernede, at der er et vist sammenfald. Der er en vis sammenfald, det kan jeg godt se, mellem mikroflexjobbene og imellem ressourceforløbene. Og det kan jeg sagtens se. Jeg kan sagtens forstå, at man kan komme i tvivl om det. Det, der bekymrer mig en lille smule, er, altså det de skriver, det bekymrer mig sådan set ikke, at når man kan tage stilling til et flexjob, så ligger der en ganske høj grad af viden om borgerens arbejdsevne. Den skal altså være afklaret. Dertil vil jeg bare sige, at der må vel ikke mangle oplysninger i en sag, hvor man bliver et ressourceforløb. Og det, der så bekymrer mig lidt, det er det her med, skal typisk anvende flexjob, når der er en forholdsvis høj grad af afklaring af arbejdsevne og et konkret beskæftigelsesmål. Det er jeg altså lidt bekymret for. Fordi hvis det betyder, at man ikke kan få flexjob, medmindre man ved konkret, hvad det er, vedkommende skal beskæftige sig med. Hvis det skal læses så konkret, så forstår jeg det ikke. Fordi så vil jeg sige, så er det vel, hvis man tænker, der er arbejdsevne nok, og den kan udvikles yderligere til flexjob, vi skal finde ud af, inden for hvilke områder vedkommende skal arbejde, så er det vel netop den indsats, man skal lave for en ledig flexjobberettiget. Så er der den nye afgørelse. Her har vi en, der har ganske langvarig kontanthjælp erfaring bag sig siden 1998. Der har været noget indsats, noget virksomhedspraktik, kan vi se her i 2005. Og vi kan se, at vedkommende i 2009 og 2010 har været i aktivering. Der har været arbejdsprøvning i 2012, og vedkommende har kunnet udføre ganske lette praktiske opgaver i forbindelse med drift af en forening 1 time 3 gange om ugen, så det er jo ret beskedent. Det kan jeg også sige, uden at sige for meget. Man har lagt vægt på, at vedkommende har psykiske problemer, præget af tristhed, desperation og opgivende holdning i forhold til den samlede situation. Der er nogle fysiske problemer efter en rygoperation. Der er haltende gang, forebøjet langsomt med albuestok, universelle muskelsmerter ved berøring og ikke mindst rygsmerter. Hernede kan vi se, at der altså er hjælp i hjemmet, rengøring til
hjælp til rengøring og indkøb, så må vi sige, så er der virkelig en belastet funktionsevne, og desuden lagt vægt på social isolation. Så det er en rigtig trist situation. De har lagt vægt på, at kommunens rehabiliteringsteam foreslår, som der står, kognitiv terapi, smertebehandling, træning og motivation, og et basis- og et kombinationsforløb, og det er et tværfagligt forløb for dem, der har behov for en særlig indsats fra flere forvaltningsgrene. Og så har man lagt vægt på, at der ikke er noget, der tyder på, at vedkommende vil blive frisk som fisk inden for et år. Jeg vil lige sige, at i denne her har man så lagt vægt på, at kommunen faktisk har afslået ressourceforløbet, fordi vedkommende ikke havde brug for en koordinerende sagsbehandler. Og det må vi sige, det var altså ikke nogen god idé, for det er ikke nogen gyldig grund. Det de gør her på denne planche 25, det er, at de gentager kravene for et ressourceforløb. 1. Længerevarende offentlig forsørgelse, deltaget i beskæftigelsestilbud eller revalidering, uden at det har øget tilknytning til arbejdsmarkedet, eller behov for længerevarende indsats, før man kan fastsætte beskæftigelsesmål. Og så kommer det, jeg synes er afsindigt spændende, det er det, der står hernede. Det fritager ikke kommunen for at bevilge et ressourceforløb, at der i det kommunale regi er en indsats, som man siger, jamen sådan noget behøver vi slet ikke ressourceforløb, for vi har bare sådan noget andet aktiveringsnoget. Hvis de betingelser, der er angivet heroppe, sammenholdt med, at der er behov for en tværfaglig indsats, er opfyldt, så slår den her afgørelse faktisk fast, at der skal gives et ressourceforløb, så det er en kommunal forpligtelse at gøre det. Til allersidst vil jeg bare nævne, at der er jo både en vejledning 9684 fra september 14 og en afgørelse 68 i 14, som behandler spørgsmålet om, hvornår unge med betydelig nedsættelse af arbejdsevnen skal have en førtidspension uden et ressourceforløb. Og den vil jeg henvise til. Det var sådan set det, jeg havde. Ja, så er det spændende, om der er nogle spørgsmål. Er der kommet noget her? Nej, indtil nu. Det er der ikke. I må endelig sige til, hvis I har nogen. Der er en, der skriver. Det var da dejligt. Vi venter lige og ser, hvad der kommer. Det er spændende. Jeg synes ikke umiddelbart, at jeg sådan lige har mere, jeg kan underholde med. Det var bare vigtigt for mig at komme igennem lige få en status på praksis på det her område. Så skal vi se. Ja, der kommer et spørgsmål. Jeg skal lige sikre mig, at jeg forstår sammenhængen mellem LA 265 og den anden. Den anden er det LA 285, ikke? Det er den i sygedagpengesagerne. Jeps, godt. Hvad hedder det? Altså, LA, hvis vi prøver at se, om man kan forklare det sådan her, fordi det er selvfølgelig vigtigt at være helt klar på. LA 265 har vi. Der har vi jo velsignelse af lægeattester. Og så har vi denne her anden, den nye, som hedder LA 285. Det er altså selve attesten. Begge attester kommer fra den praktiserende læge. LA 265, det er den, der skal bruges i sager, hvor jobcentret tænker, at det hedder flexjob. Flexjob, det er nogenlunde pænt ord. Flexjob, det hedder ressourceforløb, eller det hedder førtidspension. Dog ikke, hvis arbejdsevnen er så belastet, at det er åbenbart formålsløst at forbedre den,
eller hvis det er en af de pensionssager, der behandles på det foreliggende grundlag. Det er de sager, og det er den helbredsmæssige LA 265 af den attest, der skal ligge i de sager, som kommer fra rehabiliteringsteamet. LA 285, den bruges i sygedagpengesager, og egentlig så bruges den primært under opfølgningen. Den skal indhentes, når oplysningsskemaet i sygedagpengesagen er kommet ind, og det bliver klart, at der ikke er tale om en sag, hvor man forventer fuld raskmelding inden for 8 uger. Så laver man ingen visitation, man går ikke videre, så indhenter man denne her LA 285. Og det vil så være hovedoplysningsgrundlaget i resten af sygedagpengesagen. Og hvis sygedagpengesagen skal for rehabiliteringsteamet, så vil man gå ud fra, at det er som udgangspunkt, ved mindre der er sket væsentlige ændringer, siden man indhentede LA 285 i starten af sygedagpengeforløbet, eller man i LA 285 har praktiserende læge skrevet, at der taler om et uklart sygdomsforløb. Så vil det ellers være den, der bruges i alle de sagstyper sygedagpengesager, der skal forelægges for rehabiliteringsteamet. Og det vil være kategori 3 visitationssagerne, det vil være sager, hvor borgerens sygedagpenge skal ophøre, udbetaling skal ophøre, fordi der ikke er forlængelsesgrundlag, men fortsat uarbejdsdygtighed, og vedkommende skal i jobafklaringsforløb, og så vil det være dem, der er uarbejdsdygtige, opfylder beskæftigelseskravet, og som ikke kan få sygedagpenge, fordi de er omfattet af den der tidsbegrænsning på 22 ugers sygedagpenge inden for de sidste 9 måneder. De skal også have lavet den der LA 285. Eller de skal jo også få rehabiliteringsteam. Ja. Jeg ved ikke, om det hjalp, eller hvad? Det hjalp, tak. Men det er jeg da rigtig, rigtig glad for. Jeg synes ikke, jeg sådan lige har mere nu. Og jeg ved ikke, om der er flere spørgsmål, fordi hvis ikke I har nogen, så skal vi jo heller ikke sejpine det. I er jo altid velkommen til at sende spørgsmål efterfølgende. Det er jo ikke sådan, at når vi slukker for kameraet, så er der ikke mere at hente. Nej. Kan jeg forstå det sådan, at det var vist, hvad der var i dag? Tiden er faktisk også gået. Så skal vi ikke sige det. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I deltog og på genhør ved en eller anden lejlighed, og for rigtig god fornøjelse med arbejdet.